I Skovlunde er der godt 12.000 indbyggere, heraf ca. 300 bistandsmodtagere. Der er 5.613 husstande, der sammenlagt bruger 30 milliarder kilowattimer om året. Man måtte jo ikke spille tiden, man skulle arbejde. Der er 330 dansktimer om ugen. Der er 4 7. klasser, 2 skoler og 1180 elever. Der er 1 byggelegeplads, 1 ungdomsskole, 1 fodboldklub, 9 idrætsforeninger og mindst 1 steppende måge. Verden var ikke så forjæret på det tidspunkt. Der er 3 fritidshjem, 11 børnehaver, 5 vuggestuer og 1 babytræf hver 14. dag. Der er årligt 124 dåbshandlinger, 1 hjemmefødsel, 1 kirke, 1 kirkegård og ingen lufthavn. Jeg kunne da ikke drømme om at komme tilbage til de forhold, vi havde dengang. Der er 40 fodgængerovergange, ca. 40 km vej og 105 gadenavne. Der er ca. 100 km kloakledning, 2 springvand og 2 parker. Der er 4 telefonbokse, 348 virksomheder og ikke flere landbrug. Vi ved, at der har været en frygtelig masse vikinger i Danmark. Til gengæld er der uklarhed om, hvornår Skovlunde opstod. Den første Danmarks historie, der udkom i et eksemplar i 1212, nævner ikke noget. Saxo Grammaticus må have glemt det. Men så sker det. I 1249, 30 år efter at nogle danskere havde fået Dannebrog i hovedet i Estland, og 250 år før den første bog udkom på dansk, omtales Skovlunde på skrift. Det vil sige, Skovlunde hed ikke Skovlunde. Navnet var dengang Skoverlunde. Da Erik Klipping blev myrdet i Finderup Lade, var navnet stadig uforandret. Men snart gik man i gang med nye stavemåder, og det blev man ved med. I forbindelse med 30-årskrigen udnævnte kongen nogle ryttergårde, som havde pligt til at stille med en rytter, der skulle kæmpe for kronen. 100 år senere hørte samtlige gårde i Skovlunde under kongens rytterdistrikter. Nej, det var ikke den rene idyl på landet, og på vores kolonier i Vestindien var der også en bizarre opfattelse af ejerforhold. Skovlunde havde dengang trevangsbrug. Det vil sige skiftevis en vintermark, en sommermark og en, der lå brak. Kunstgødningen var endnu ikke opfundet. I 1785 kom udskiftningen, så hver gård fik sin egen sammenhængende jord. I Skovlunde brugte man stjerneudskiftning. Det præger stadig byplanen. 2 år senere kom Danmarks første folketælling. Den nåede frem til, at der boede 202 mennesker i Skovlunde, og der var i alt 16 gårde. I året for Københavns brand flyttede 7 gårde i Skovlunde væk fra det lune landsbyfællesskab og ud på deres egne jordlodder. I 1820 opdagede H.C. Ørsted elektromagnetismen. 5 år efter, og 14 km nordvest for København, blev Skovlundes eneste kro nedlagt. I 1844 havde man endelig pejlet sig ind på, hvordan man skulle stave til Skovlunde. Og 3 år senere blev den første danske jernbane taget i brug. Og selvom der i 1879 kom skinner gennem Skovlunde, var det først 26 år senere, at byen fik sit eget trinbræt. I 1906 lykkedes det for Ellehammer at gennemføre verdens første flyvetur. 3 år efter blev der indlagt vand i Skovlunde. I 1910, hvor Ellehammer havde udviklet sin flyvekunst til at kunne lette mere end en halv meter, brænder de 4 gårde, Lillevangsgården, Skovlundegård, Ellekildegården og Rosenlund. 2 hunde omkom. Året efter fik byen som den første i Ballerup Kommune indlagt elektricitet. Det var hurtigt klaret, for på den tid var Skovlunde stadigvæk en lille landsby. Forholdene dengang var helt anderledes end dem, man kender til i dag. Vi havde ingen forretninger andet de 2 købmænd i Skovlunde. Det var de eneste forretninger, der var. Men vi havde jo en masse, der kom med varer til os. Der kom jo brødmand, der kom der 2-3 vogne. Ølmand, han kom der også herud. Og slagterne kom her. Fiskemanden kom.
Og de stoppede jo ved hver en gård, så vi behøvede ikke at køre ret langt for at få de varer, vi almindeligt brugte i dagligdagen. Den økonomi, man havde i gamle dage, det var jo en ganske simpel. Vi havde varen selv, og så omsatte man lidt på torvet og lidt, men det var der ikke mere end lige til rentpengene og sådan lidt. Og jeg skulle på nye sko en gang imellem og lidt tøj, og vi var der pænt klædt på, men der var ikke noget at slå til søren med. Vores barndom, den gik jo med mange pligter. Og det var jo os alle sammen, også inden for de andre gårde. For hele dette med at bo under sådan på ejendommen, det var jo altså en familie, der arbejdede sammen. Hvor vi alle sammen egentlig havde pligter, for når vi kom hjem fra skole, så skulle jeg som regel, jeg skulle ud og det, og Johannes, han skulle gerne det. Og kunne vi så se vores snit til at forsvinde, så gjorde vi det jo, men så var der sgu også nogen på ørerne, når vi kom hjem. Vi var jo ikke bedre som børn dengang. At vi fandt jo hurtigt ud af, hvem der var originaler, og hvem der blev stangtosset, hvis vi rendte og bullerede lidt på døren om aftenen. Og der var altså Violas, de to der plejemødre. Disse to plejemødre, som boede op ved, der hvor Viola bor i dag, oppe i Gagkær, de ernærede sig ved at vaske lidt for folk og stryge lidt, og så gik de op på Lystoft og malkede som malkpiger. Og de var lette offer for os knægter, når vi rendte og skulle have lidt ballade. Da jeg kom til Skovlund, der tog jo de arbejde sådan rundt omkring, samtidig hos bønderne på gårdene og løbe roer og sådan noget med hakkejern. Der var de jo ingen maskiner. En hest, det var dyr dengang. Og når der sådan var en 4-6 heste rundt omkring, jo større gården var, jo flere heste var der. Og hvis sådan en hest, den gik hen og døde, det var en dyr historie. Og så havde vi det, da vi havde en hesteforsikring. Så blev de jo synehestene af disse her kyndige landmænd, så kiggede de jo på koderne og benene og fik løftet dem, og så rendte de en tur med hesten op og ned ad gæren. Nå jamen, den var god nok endnu. Den kunne de godt blive ved med at have i forsikringen. Det var for os drenge en stor begivenhed, den der. Der var ikke meget liv, for det var bare pebermø og pebersvend, der var her. Og der var jo ikke noget sådan kom sammen. Hvis vi skulle til bal, så skulle vi jo til Ballerup eller Herlev. Men det kom man jo ikke meget. Men så havde naboen jo en søn, som altid skulle snakke med mig. Og så kom der is på Gadekær, og så skulle han jo lære mig at stå på skøjter. Og så blev det altså til, at vi blev gift. Så havde de bygget en ny skole derude. Og så syntes min svigerfar, at jeg ikke havde noget at lave, selvom jeg havde 2 mænd og 2 hus, og så et par små børn. Så kunne jeg godt gøre skoleren også. Men der var jo ikke nogen til at passe børnene, så jeg måtte slæve ungerne med derud hver dag og gøre rent, og så passe ungerne med samtidig. Jeg var 4 år, da vi flyttede til Skovlund, og det var i 38. Der havde far købt et stykke jord ude på Kratbjerg, hvor der er cirka 40 huse. Far brændte marken af, som han sagde, og så byggede han et sommerhus. Men så gik far i gang med at få gamle sten hjem, som han stod og bankede af, og fik bygget et rigtig dejligt hus, pudset bagefter. Rigtig dejligt. Og der er jeg vokset op. Skovlund var delt op i 3 dele. Kratbjerg, den gamle Skovlund og Villabyen. Ude fra Kratbjerg kom man faktisk i et par hjulspor op forbi den røde lade, som lå på hjørnet, op ad Skovlund gård, og så ned til stationen. Ingen er nok rigtig klar over, hvad det lille Kratbjerg var. 2 veje, Bøgevej og Pilevej, og dem, der lå langs med Hanevadsvej. Vi havde langt at gå til skolen, for dengang gik man i skole.
ud over markerne og forbi Lumbjerggårdsvej. Hvis ikke gæstene rendte efter en, så måtte man tilbage igen, og den hele lange vej udenom. I det hele var vi 81 på Skovlund skole. Med små og store klasser og det hele. Dengang gik de jo første og anden skoleår sammen, og tredje og fjerde, og så femte, sjette og syvende i samme klasse. Vi sad på hver sin række borde ned. Der er 3 tandklinikker, 30.000 plomberinger og 46 årlige udrykninger af brandvæsenet. Der er 1 politibil og 2 politimænd og ca. 100 knallert og cykeltyverier om året. Skovlunde var et forholdsvis neutralt sted under 2. verdenskrig, og derfor var det også muligt at holde blandt andet Mogens Fog og Kjeld Abel skjult der i adskillige måneder. Selvom folk nok var berørte af krigen overalt, var der overvejende roligt i Skovlunde. Vi flyttede ud i 1943. Der var ikke en garneri og landmænd. Han var der ikke. Det var jo dejligt sted herude, og rigtig komme ud på landet her. Det lugter af så meget, og ja. Det var dejligt. Ja, ja. Der var atmosfære. Ja, det var det. Ja, ja. Der var nogen, der var så fattige herude, så børnene de gik og hjalp Martha deroppe, Knuds mor, fra middagsmaden. Så slemt har det været i gamle dage herude. Der var faktisk ikke noget, der hed tyveri af den slags. Jo, det var der. Men det var folk, jeg nød, som måske nok tog lidt med hjem her og derfra lidt. Vi havde Ole Perov, som vi kaldte ham. Men det vidste alle i Skovlunde, at han havde altid en sæk med. Og var der lidt kartofler, lidt hister her og lidt kokskær og lidt. Ole Perov havde altid sin sæk med. Men det tog vi os jo ikke af, og politiet, det var ikke noget, man blandede dem ind i. Det var en ganske privat. Vi vidste, at de var sgu fat dernede i den ende af byen. Under krigen var det ikke sjovt. Vi kunne jo ingenting få, hverken at spise eller ryge eller drikke. Så det var meget slemt. Der var en gang, jeg kom til Ballerup, og vi var der 5-6 dengang, ikke? Og slagterne skulle have noget kød. Jeg fik et halvt svinehår. Det måtte vi leve på en hel uge. Vi 6 mennesker. Sådan var det jo. Det er ikke engang løgn, altså. Nej. Det ved vi vel om det der. Det var ikke Og spændende. frikadeller, det halve, det var havregryn. Det får du endnu. Det får jeg nu. Det er jeg også godt tilfreds med. Mine 3 børn, de lå i sengen og var syge. Og doktoren sagde, de skal have varme. De havde vist lungebetændelse alle 3. De skal have varme. Og du må fyre med det, I har, for jeg skal nok sørge for, at I får offer kommunen til at fyre med. Men vi fik ikke noget. Men så måtte vi jo brænde, hvad vi havde. Når man fandt en pind udenfor, så tog man den hjem og brændte, ikke? Man havde ikke noget at fyre med under krigen. Det var kakkelovn, jo. Kul og koks, det kunne man ikke få. Så må det være tørv. Det skar man sig derude. Så holdt krigen jo op. Og frihedskæmperne, de kørte rundt og samlede dem op, der var stikker. Og så en søndag morgen, så vågnede vi inde i det gamle hus der, at der var skæg udenfor. Så kom de derhen ved lågen, og så sad han derinde på WC'et, min svigerfar. Og så siger han, hvad fanden, kan vi nu ikke engang få lov at gå på Lokko? Og jamen, vi skal fange en, der stikker. Jamen, det er derinde, sagde han. Han vidste jo også, hvem det var. Så får de hænder, og så tog de ham og satte op i bilen. Og jeg kan se ham endnu, han sad sådan med en stor cigar i munden. Og så kørte de væk med ham. Og der var
hele Skovlunden på tæerne den morgen. Det kan jeg huske. Da krigen holdt op, var det slut med de trange kår, og folk kunne vende tilbage til mere normale forhold. Gadekæret var stadig byens naturlige samlingspunkt. Så fiskede vi haltusser og karusser og hvad der ellers var der, og så, nu blev jeg ked af det, så gik vi ind og tog badebukser på, og så ud i det plørehul der. Men det værste var sgu, når vi kom ind om aftenen, så skulle vi vaskes jo. Og det foregik med en vandslange fra vandhanen. Det var sgu koldt. Og de cyklede dernede, de kørte på kælke dernede, vi løb på skøjter dernede. Jeg har også løbet på skøjter dernede. Okay. Og i dag så står der alt isen usikker, og der er 117 ting, så det var der ikke noget af det. Og jeg sagde, man laver mig til børnene. Så lavede den her båd. Og der var mange, der kom og så det her. Jeg stod herude i gården og lavede den her båd. Ja, de troede ikke, den kunne sejle eller noget. Og jeg ved, sammen med ham oppe på Lundbjerg, og ved en kasse øl på, jeg kunne nemt sejle over Gadekær med den, uden der skete noget. Og der sejlede vi ind til vejmanden der stod der var der helt flag op, og velkommen Carlsen. Og det er ligesom, for Carlsen med det skib, han var jo lige blevet, reddet dengang. Han var lige blevet opfundet. Ja. Så det var en dejlig båd. Det var kort tid efter krigen, at der var en flyver, der landede derude på den mark. Og det var Morian. Han skulle ud og se, hvordan det var alt det der. Det var Skovlund flyveplads. Han anlagde der i sidste 45, mener jeg det var. Og vi var altid derude sommeraftener. Nu han skulle op og for eksempel til Kastrup, så råbte han ud, om der var nogle af drengene, der ville med ud og flyve. Og vi sprang jo til hver gang. Det var som netop der. Samme dag som krigen den sluttede, begyndte de at udstykke jorden, slagthesten og købe traktorer og biler, og nu skulle de rigtig have gang i den. Den der år blev solgt, og den der år blev solgt, og de fik ikke ret meget, fordi de var meget MC fra kommunen, vil jeg nok sige, med at ligesom få rave til sig. Og det var jo så deres opgave at få noget jord ind, billigst muligt. Men de pressede lidt. Jorden kostede dengang 1 kronemeter. Det var 40 øre kronemeteren, og det kunne du ikke få nogen andre steder. Og det her, det var jo bare billigt, og så gik vi så i gang selv. Ikke? De første veje, de ville lave fælles hjælp, og sådan gik vi i gang herude og fik kørt grus på og gravet af, så vi kunne komme frem og tilbage. Ikke? Vi var nogle grundejerforeninger, der sluttede os sammen til en sammenslutning, og som prøver at løfte alle disse ting op. Renovation, buskørsel. Der var så mange ting, der skulle tages stilling til. Kloakering. Alt sådan nogle ting, det var vi tog fat i. Vi var kun 7 postbud hernede på det tidspunkt, jeg kom hertil. Posten var en nyhedsbringer sådan. Og vi tog jo imod penge. Det var jo sådan et kørende postbud. Folk de betalte regninger og alt til os. Vi stemplede og både og tog imod penge og sådan noget. Vi havde jo en god kontakt med de fleste af dem. Det var sådan set mere lejligheden. Der kom man kun til døren og så smed posten ind af brevkassen. Der mod i husen, hvor konen og børnene var hjemme og sådan noget. Dem snakker man mere med. Men det var så nok bedre at bo i en gammel bydel, når man kom hertil som ny. Der var jo ikke så meget. Når man så flyttede herop i sådan en boligkomplex, vi kom alle steder fra, så tog det lang tid, inden man kom til at snakke med folk. Der er 2 cykelhandlere, 2 bagere, 2 supermarkeder, 6 købmænd og ingen fiskehandlere. Der er et bibliotek
der låner 200.000 bøger ud om året. I 1959 kunne Skovlundes borgere for første gang holde gudstjeneste i egen sognekirke. Der var dog tale om en vandrekirke af træ, udlånt af Københavns Kirkefond. Vandrekirken kom imidlertid til at stå i 13 år, indtil man i 1972 endelig kunne tage den rigtige kirke i brug. Man kunne mærke udviklingen i hele Danmark. Men for Ballerup Kommune, og især Skovlunde, skete der en nærmest eksplosionsagtig vækst. Fra 1955 og 10 år frem voksede byen fra 2.000 til 14.000 indbyggere. I Skovlunde er der godt 12.000 indbyggere, heraf ca. 300 bistandsmodtagere. Der er 5.613 husstande, der sammenlagt bruger 30 milliarder kilowattimer om året. Man måtte jo ikke spilde tiden, man skulle arbejde. Der er 330 dansktimer om ugen. Der er 4 7. klasser, 2 skoler og 1180 elever. Der er 1 byggelegeplads, 1 ungdomsskole, 1 fodboldklub, 9 idrætsforeninger og mindst 1 steppende måge. Verden var ikke så forjæret på det tidspunkt. Der er 3 fritidshjem, 11 børnehaver, 5 vuggestuer og 1 babytræf hver 14. dag. Der er årligt 124 dåbshandlinger, 1 hjemmefødsel, 1 kirke, 1 kirkegård og ingen lufthavn. Jeg kunne da ikke drømme om at komme tilbage til de forhold, vi havde dengang. Der er 40 fodgængerovergange, ca. 40 km vej og 105 gadenavne. Der er ca. 100 km kloakledning, 2 springvand og 2 parker. Der er 4 telefonbokse, 348 virksomheder og ikke flere landbrug. Vi ved, at der har været en frygtelig masse vikinger i Danmark. Til gengæld er der uklarhed om, hvornår Skovlunde opstod. Den første Danmarks historie, der udkom i 1 eksemplar i 1212, nævner ikke noget. Saxo Grammaticus må have glemt det. Men så sker det. I 1249, 30 år efter at nogle danskere havde fået Dannebrog i hovedet i Estland, og 250 år før den første bog udkom på dansk, omtales Skovlunde på skrift. Det vil sige, Skovlunde hed ikke Skovlunde. Navnet var dengang Skoverlunde. Da Erik Klipping blev myrdet i Finderup Lade, var navnet stadig uforandret. Men snart gik man i gang med nye stavemåder, og det blev man ved med. I forbindelse med 30-årskrigen udnævnte kongen nogle ryttergårde, som havde pligt til at stille med en rytter, der skulle kæmpe for kronen. 100 år senere hørte samtlige gårde i Skovlunde under kongens rytterdistrikter. Nej, det var ikke den rene idyl på landet, og på vores kolonier i Vestindien var der også en bizarre opfattelse af ejerforhold. Skovlunde havde dengang trevangsbrug. Det vil sige skiftevis en vintermark, en sommermark og en, der lå brak. Kunstgødningen var endnu ikke opfundet. I 1785 kom udskiftningen, så hver gård fik sin egen sammenhængende jord. I Skovlunde brugte man stjerneudskiftning. Det præger stadig byplanen. 2 år senere kom Danmarks første folketælling. Den nåede frem til, at der boede 202 mennesker i Skovlunde, og der var i alt 16 gårde. I året for Københavns brand flyttede 7 gårde i Skovlunde væk fra det lune landsbyfællesskab og ud på deres egne jordlodder. I 1820 opdagede H.C. Ørsted elektromagnetismen. 5 år efter og 14 kilometer nordvest for København blev Skovlundes eneste kro nedlagt. I 1844
havde man endelig pejlet sig ind på, hvordan man skulle stave til Skovlunde. Og 3 år senere blev den første danske jernbane taget i brug. Og selvom der i 1879 kom skinner gennem Skovlunde, var det først 26 år senere, at byen fik sit eget trinbræt. I 1906 lykkedes det for Ellehammer at gennemføre verdens første flyvetur. 3 år efter blev der indlagt vand i Skovlunde. I 1910, hvor Ellehammer havde udviklet sin flyvekunst til at kunne lette mere end en halv meter, brænder de 4 gårde, Lillevangsgården, Skovlundegård, Ellekildegården og Rosenlund. 2 hunde omkom. Året efter fik byen som den første i Ballerup Kommune indlagt elektricitet. Det var hurtigt klaret, for på den tid var Skovlunde stadigvæk en lille landsby. Forholdene dengang var helt anderledes end dem, man kender til i dag. Vi havde ingen forretninger andet de 2 købmænd i Skovlunde. Det var de eneste forretninger, der var. Men vi havde jo en masse, der kom med varer til os. Der kom jo brødmand, der kom der 2-3 vogne. Ølmand, han kom der også herud. Og slagterne kom her. Fiskemanden kom. Og de stoppede jo ved hver en gård. Så vi behøvede ikke at køre ret langt for at få de varer, vi almindeligt brugte i dagligdagen. Den økonomi, man havde i gamle dage, det var jo en ganske simpel. Vi havde varen selv, og så omsatte man lidt på torvet og lidt. Men det var der ikke mere end lige til rentpengene og sådan lidt. Og vi skulle et par nye sko en gang imellem og lidt tøj. Og vi var der pænt klædt på, men der var ikke noget at slå til søren med. Vores barndom, den gik jo med mange pligter. Og det var jo os alle sammen, også inden for de andre gårde. For hele dette med at bo under sådan på ejendommen, det var jo altså en familie, der arbejdede sammen. Hvor vi alle sammen egentlig havde pligter, for når vi kom hjem fra skole, så skulle jeg som regel, jeg skulle ud og det, og Johannes, han skulle gerne det. Og kunne vi så se vores snit til at forsvinde, så gjorde vi det jo, men så var der sgu også nogen på ørerne, når vi kom hjem. Vi var jo ikke bedre som børn dengang. At vi fandt jo hurtigt ud af, hvem der var originaler, og hvem der blev stangtosset, hvis vi rendte og bullerede lidt på døren om aftenen. Og der var altså Violas, de 2 der plejemødre. Disse 2 plejemødre, som boede op ved, der hvor Viola bor i dag, oppe i Gag her, de ernærede sig ved at vaske lidt for folk og stryge lidt, og så gik de op på Lystoft og malkede som malkpiger. Og de var lette offer for os knægter, når vi rendte og skulle have lidt ballade. Da jeg kom til Skovlund, der tog jo de arbejde sådan rundt omkring, samtidig hos bønderne på gårdene og løbe roer og sådan noget med hakjern. Der var de jo ingen maskiner. En hest, det var dyr dengang. Og når der sådan var en 4-6 heste rundt omkring, jo større gården var, jo flere heste var der. Og hvis sådan en hest, den gik hen og døde, det var en dyr historie. Og så havde vi det, da vi havde en hesteforsikring. Så blev de jo syne, hestene, af disse her kyndige landmænd. Så kiggede de jo på koderne og benene og fik løftet dem, og så rendte de en tur med hesten op og ned ad gæren. Nå jamen, den var god nok endnu. Den kunne de godt blive ved med at have i forsikringen. Det var for os drenge en stor begivenhed den der. Der var ikke meget liv, for det var bare pebermø og pebersvend, der var her. Og der var jo ikke noget sådan kom sammen. Hvis vi skulle til bal, så skulle vi jo til Ballerup eller Herlev. Men det kom man jo ikke meget. Men så havde naboen jo en søn, som altid skulle snakke med mig. Og så kom der is på gadekær, så skulle han jo lære mig at stå på skøjter. Og så blev det altså til, at vi blev gift. Så havde de bygget en ny skole derude. Og så syntes min svigerfar, at jeg ikke havde noget at lave, selvom jeg havde 2 mænd og 2 hus, og så et par små børn. Så kunne jeg godt gøre skoleren også.
Men der var jo ikke nogen til at passe børnene, så jeg måtte slæve ungerne med derud hver dag og gøre rent, og så passe ungerne med samtidig. Jeg var 4 år, da vi flyttede til Skovlund, og det var i 38. Der havde far købt et stykke jord ude på Kratbjerg, hvor der er cirka 40 huse. Far brændte marken af, som han sagde, og så byggede han et sommerhus. Men så gik far i gang med at få gamle sten hjem, som han stod og bankede af, og fik bygget et rigtig dejligt hus, pudset bagefter. Rigtig dejligt. Og der er jeg vokset op. Skovlund var delt op i 3 dele. Kratbjerg, den gamle Skovlund og Villabyen. Ude fra Kratbjerg kom man faktisk i et par hjulspor op forbi den røde lade, som lå på hjørnet, op ved Skovlund gård, og så ned til stationen. Ingen er nok rigtig klar over, hvad det lille Kratbjerg var. 2 veje, Bøgevej og Pilevej, og dem, der lå langs med Hanevejsvej. Vi havde langt at gå til skolen, for dengang gik man i skole, ud over markerne og forbi Lundbjerggårdsvej. Hvis ikke gæstene rendte efter en, så måtte man tilbage igen, og den hele lange vej udenom. I det hele var vi 81 på Skovlund skole. Med små og store klasser og det hele. Dengang gik de jo første og anden skoleår sammen, og 3. og 4. og så 5., 6. og 7. i samme klasse. Vi sad på hver sin række borde ned. Der er 3 tandklinikker, 30.000 plomberinger og 46 årlige udrykninger af brandvæsenet. Der er 1 politibil og 2 politimænd og ca. 100 knallert og cykeltyverier om året. Skovlunde var et forholdsvis neutralt sted under 2. verdenskrig, og derfor var det også muligt at holde blandt andet Mogens Fog og Kjeld Abel skjult der i adskillige måneder. Selvom folk nok var berørte af krigen overalt, var der overvejende roligt i Skovlunde. Vi flyttede ud i 1943. Der var ikke han garnerier og landmænd. Han var der ikke. Det var jo dejligt sted herude, og rigtig komme ud på landet her. Det lugter af æsemøg og ja. Det var dejligt. Ja, ja. Der var atmosfære. Ja, det var det. Ja, ja. Der var nogen, der var så fattige herude, så børnene de gik og hjalp Martha deroppe, nås mor, fra middagsmaden. Så slemt har det været i gamle dage herude. Der var faktisk ikke noget, der hed tyveri af den slags. Jo, det var der. Men det var folk, jeg nød, som måske nok tog lidt med hjem her og derfra lidt. Vi havde Ole Perov, som vi kaldte ham. Men det vidste alle i Skovlund, at han havde altid en sæk med. Og var der lidt kartofler, lidt hister her og lidt koks her. Lidt. Ole Perov havde altid sin sæk med. Men det tog vi os jo ikke af, og politiet, det var ikke noget, man blandede dem ind i. Det var en ganske privat. Vi vidste, at de var sgu fat dernede i den ende af byen. Under krigen var det ikke sjovt. Vi kunne jo ingenting få, hverken at spise eller ryge eller drikke. Så det var meget slemt. Der var en gang, jeg kom til Ballerup, og vi var der 5-6 dengang, ikke? Og slagterne skulle have noget kød. Jeg fik et halvt svinehov. Det måtte vi leve på en hel uge. Vi 6 mennesker. Sådan var det jo. Det er ikke engang løgn, altså. Nej. Det ved vi jo alt om det der. Det var ikke Og spændende. frikadeller, det halve, det var havregryn. Det får du endnu. Det får jeg nu. Det er jeg også godt tilfreds med. Mine 3 børn, de lå i sengen og var syge. Og doktoren sagde, de skal have varme. De havde vist lungebetændelse alle 3. De skal have varme.
Og du må fyre med det, I har, for jeg skal nok sørge for, at I får offer kommunen til at fyre med. Men vi fik ikke noget. Men så måtte vi jo brænde, hvad vi havde. Når man fandt en pind udenfor, så tog man den hjem og brændte, ikke? Man havde jo ikke noget at fyre med under krigen. Det var kakkelovn jo. Kul og koks, det kunne man ikke få. Så må det være tørv. Det skar man sig derude. Så holdt krigen jo op. Og frihedskæmperne, de kørte rundt og samlede dem op, der var stikker. Og så en søndag morgen, så vågnede vi inde i det gamle hus der, at der var skæg udenfor. Så kom de derhen ved lågen, og så sad han derinde på WC'et, min svigerfar. Og så siger han, hvad faren, kan vi nu ikke engang få lov at gå på loko? Jamen, vi skal fange en, der stikker. Jamen, det er derinde, sagde han. Han vidste jo også, hvem det var. Så for de hen, og så tog de ham og satte op i bilen. Og jeg kan se ham endnu, han sad sådan med en stor cigar i munden. Og så kørte de væk med ham, og der var hele Skovlunden på tæerne den morgen. Det kan jeg huske. Da krigen holdt op, var det slut med de trange kår, og folk kunne vende tilbage til mere normale forhold. Gadekæret var stadig byens naturlige samlingspunkt. Så fiskede vi haltusser og karusser og hvad der ellers var der, og så, nu blev ked af det, så gik vi en så badebukser på, og så ud i det plørehul der. Men det værste var sgu, når vi kom ind om aftenen, så skulle vi vaskes jo. Og det foregik med en vandslange fra vandhanen. Det var sgu koldt. Og de cyklede dernede, de kørte på kælke dernede, vi løb på skøjter dernede. Jeg har også løbet på skøjter dernede. Ja. Og i dag så står der alt isen usikker, og der er 117 ting i vejen, det var der ikke noget af det. Og jeg sagde, man lavede mig til børnene. Så lavede den her båd. Og der var mange, der kom og så det her. Jeg stod herude i gården og lavede den her båd. Ja, de troede ikke, den kunne sejle eller noget. Og jeg ved, sammen med ham op på Lundbjerg og ved en kasse øl på, jeg kunne nemt sejle over Gadekær med den, uden der skete noget. Og der sejlede vi ind til vejmanden der var der helt flag op, og velkommen Carlsen. Og det er ligesom, for Carlsen med det skib, han var jo lige blevet, reddet dengang. Ja, det blev opfundet. Ja. Så det var en dejlig båd. Det var kort tid efter krigen, at der var en flyver, der landede derude på den mark. Og det var Morian. Han skulle ud og se, hvordan det var alt det der. Det var Skovlund flyveplads. Han anlagde der i sidste 45, mener jeg, det var. Og vi var altid derude sommeraften. Nu han skulle op og for eksempel til Kastrup, så råbte han ud, om der var nogle af drengene, der ville med ud og flyve. Og vi sprang jo til hver gang. Det var som netop der. Samme dag som krigen den sluttede, begyndte de at udstikke jorden, snathesten og købe traktorer og biler, og nu skulle de rigtig have gang i den. Den der år blev solgt, og den der år blev solgt, og de fik ikke ret meget, fordi de var meget MC fra kommunen, vil jeg nok sige, med at ligesom få rave til sig. Og det var jo så deres opgave at få noget jord ind, billigst muligt. Men de pressede lidt. Jorden kostede dengang en kronemeter. Det var 40 øre af kronemeteren, og det kunne du ikke få nogen andre steder. Og det her, det var jo bare billigt, og så gik vi så i gang selv. Ikke? De første veje, de blev lavet fælles hjælp, og sådan gik vi i gang herude og fik kørt grus på og gravet af, og så vi kunne komme frem og tilbage. Ikke? Vi var nogle grundejerforeninger, der sluttede os sammen.
til en sammenslutning og så prøve at løfte alle disse ting op. Renovation, buskørsel. Der var så mange ting, der skulle tages stilling til. Kloakering. Alt sådan nogle ting, det var vi tog fat i. Vi var kun 7 postbud hernede på det tidspunkt, jeg kom hertil. Posten var en nyhedsbringer sådan. Og vi tog jo imod penge. Det var jo sådan et kørende postbud. Folk de betalte regninger og alt til os. Vi stemplede og både og tog imod penge og sådan noget. Vi havde jo en god kontakt med de fleste af dem. Det var sådan set mere lejligheden. Der kom man kun til døren og så smed posten ind af brevkassen. Der hvor vi i husen, hvor konen og børnene var hjemme og sådan noget. Dem snakker man mere med. Men det var så nok bedre at bo i en gammel bydel, når man kom hertil som ny. Der var jo ikke så mange. Når man så flyttede herop i sådan en boligkomplex, vi kom alle steder fra, så tog det lang tid, inden man kom til at snakke med folk. Der er 2 cykelhandlere, 2 bagere, 2 supermarkeder, 6 købmænd og ingen fiskehandlere. Der er et bibliotek, der låner 200.000 bøger ud om året. I 1959 kunne Skovlundes borgere for første gang holde gudstjeneste i egen sognekirke. Der var dog tale om en vandrekirke af træ, udlånt af Københavns Kirkefond. Vandrekirken kom imidlertid til at stå i 13 år, indtil man i 1972 endelig kunne tage den rigtige kirke i brug. Man kunne mærke udviklingen i hele Danmark. Men for Ballerup Kommune, og især Skovlunde, skete der en nærmest eksplosionsagtig vækst. Fra 1955 og 10 år frem voksede byen fra 2.000 til 14.000 indbyggere. Den første del af center blev bygget 1 år eller 2 efter. Så var det jo en udvikling over hele landet, at der skete en kolossal masse, og det fulgte vi jo også med i. Der begyndte vi at kunne køre i bil, og man kunne begynde at rejse. Det har man jo aldrig drømt om før, men det var vi da klar over, at det var der hele udviklingen, der skete. Der kom virksomheder ud, hvor folk kunne få arbejde. Men jeg tror da nok, vi så det som en meget positiv ting, at der nu skete noget. Løvens Kemiske Fabrikker flyttede jo så til Skovlund. Og det hører stadigvæk under Skovlunde Sogn. Men da Løvens Kemiske Fabrik var en stor virksomhed, kunne den jo ikke ligge under en lille postekspedition i Skovlund. Og derfor måtte man officielt flytte postgrænsen mellem Ballerup og Skovlund. Sådan så, at Løvens Kemiske Fabrikker kom til at ligge under Ballerup Postdistrikt. Det kom jo sådan langsomt, men vi kunne da mærke forandringer. Altså, jeg synes, det var slemt til at mange gange rive nogen ned. Der kunne måske godt have stået lidt længere, men det var det, så det skulle vi sådan set for den moderne. Altså, hvorimod jeg synes nok, gamle Skovlund har bevaret sit udseende mere end det øvrige del af Skovlund. Dem har man jo så revet ned. Og jeg synes jo, vi har jo Lånebjerg gård herovre. Der var jo en smuk gård, der må det så også vige. Så bygger man det. Halvdelen af Ringtoften var jeg bygget, så resten det blev så bygget der efter 64. Og Lilletoften der fik også bygget noget derude. Og så blev det bygget her på Lundbjerg Gårdsværk. Indenfor, det skete jo inden for 2 år inden 66, der var alt det der sat op. Vi gik jo stærkt. Lånebjerg skolen herovre, der min første barn skulle i skole derovre, der var de 1400 børn derovre. De var så mange, så at førsteklasserne, der var nogen, de måtte først møde klokken 1 om eftermiddagen, for det kunne ikke
være der om morgenen. Ikke? De skulle først sendes hjem, de andre første klasser, inden de kunne komme ind. Men det var jo de vilkår, man havde, når der kom så mange børn, og skolerne ikke kunne blive hurtigt nok færdige. Det var noget af det værste, de nogensinde har gjort i skolen. Det var egentlig at lukke Torvej. Det var vores naturlige vej til tog og alle vegne. Og det ville de gerne overhovedet ikke acceptere. Nu kører vi i byen til skidt med, om vi skulle ned. Men far, han hoppede over, Lars Christian inde ved siden af, de hoppede over. Lars Christian blev også kørt lige ældre op, faktisk. Men det var en af de ting, det var boulevarden, som egentlig gjorde, at vi delte syd og nord. Hvis vi skal se rigtigt tilbagevæk, så er det der også blevet pænt, det der vokser op, og det der er blevet. Men byen i sig selv er jo nok sådan, ikke rigtig udviklet sig sådan hen til rigtig, hvad skal man sige, gammeldags by, eller til en landsby, eller en provinsby, jeg tror ikke, det var jo også en lille flække, der blev til en bysamfund på en 10-12.000, så det løber 2-3 år, 4. Så jeg skal sige det på den måde der, så var der bedre dengang, end der er i dag. Hernede er vidunderligt. Det kan jeg godt sige. Det er det bedste sted, jeg har haft i Skovlund endnu. Vi har aldrig drømt om, at det ville gå så stærkt. Det har vi altså ikke. Samfundet er ude at udvikle sig, men vi er fuldt med. Jeg tror ikke, det er sundt for folk at have så travlt. Jeg kan godt lide Skovlund. Altid været glad for Skovlund. Jeg ved godt, at man kalder det for en soveby, men det passer meget fint. Du har ikke noget sammenligningsgrundlag. Det er en helt ny kultur, der er opstået her.